bare sådan for at starte med en lille lille kom til at tænke på, da vi nu det her med ret lige fokus på Jesus. Også det med sådan en jul her, fordi man kan fokus på mange ting i sådan en juletid. For nogle år siden, nu er jeg bare sådan helt ærlig, der havde det bare fysisk svært med det her med, at man danser rundt om juletræet og pakkerne, og det, jeg synes, det er ligesom om, det fokus blev på en eller anden måde, det var nok kun mig, men sådan havde det bare, det er ligesom om, det fokus blev for meget på gaver og på ting i stedet for på en eller anden måde på troen. Men så sagde Lene noget til mig den ene jul, og det blev sådan en åbenbaring for mig, fordi det handler jo om Jesus. Og når vi danser rundt om juletræet og stjerne sidder i toppen, så er han vores stjerne, han er vores konge, og det er det, jeg danser rundt om juletræet for i hvert fald. Så er jeg taknemmelig for, at vi kan give hinanden gode gaver. Vi bor i et fantastisk land, hvor vi er så rige, så vi kan give hinanden gode ting. Men når jeg danser rundt om juletræet nu, det kan jeg godt igen. For det kan jeg godt tro på, og i tillid til, og i overbevisning om, at det har vi ære med vores dansk juleaften også. Så det betyder i hvert fald rigtig meget for mig. Det er også en vidnesbyrd om, hvordan Gud han også arbejder med os. Og når vi er villige til at lave om på ting, så er der nogle ting, som vi måske pludselig siger farlige, hvis vi tænker, det var det jo slet ikke, fordi vi skal jo have det rette fokus. Jeg kan også til at tænke på det, synge om det her med herlighed, at vi snakker om herligheden og Jesus. At det er jo lidt tankevækkende, at det var først på, jeg kan huske, om det var anden eller tredje dagen, at Gud han skabte solen. Men hvad var det så, der lyste op inden den tid? Men det var jo Guds herlighed. Så Guds herlighed, den lyser op. I det lys, vi snakker om, ikke også? Det er ikke bare sådan en pære eller en sol, sådan bare herude, men det er Guds herlighed, når vi snakker om de her ting, ikke også? Så vi åbenbares, han åbenbares for os. Så oplevede jeg pludselig en ret stærk smerte inde bag den venstre knæskal. Er der en, der har ondt i venstre knæ? Kan der nogen, der har? Det har jeg. Er det dig? Ja. Men skal vi ikke bede for hold, for det der forsvinder, skal det ikke det? Jeg vil meget gerne. I Jesu navn, vi vil sige det ved det her knæ, og forløse din kraft og din herlighed her. Forløse din lægende salve, så vi befaler smerten at forsvinde. Vi vil sige det ved at lede knæet, og tage det, fordi du gør nyt for. I Jesu navn. Amen. Amen. Jeg skal gerne vælge til Bjørn. Der er nogen, jeg har været lægevagt i formiddag, men der var virus, hals, bjørn. Giv mig hånden. Jesus, tak fordi du har sagt, at vi skal lægge hænder på de syge, og så skal vi lige resten. Så vi vil sige dig, Bjørn, i Jesu navn. Og jeg sagde, du siger til os, at to eller tre af os bliver enige om at bede om, fordi du vil give os. Og her vi er mange her, som beder om, at Bjørn er om, vi er raske lige nu i Jesu navn. Så vi befaler sygdom og symptomer og svaghed at forlade ham, og tak fordi han er frisk og han er rask. Amen. Amen. Ja, det er det, men godt at huske det sammen. Det er faktisk det, jeg snakker med det, det er faktisk godt. Men jeg kommer til at tænke på også her, hvis vi nu har et bord, det kan så være trebenet, eller firebenet, fembenet, men der er nødt til at være nogle ben, det kan stå på, og det skal være ligevægtigt, det skal være placeret rigtigt, for ellers er bordet væk, ikke også? Og sådan er det også med bøn. Der er så nogle grundpiller, som vi må sige, og nogle af dem vil tage fat i, jeg kan ikke nå alt med bøn i dag, men jeg vil gerne tage nogle af grundpillerne for, når vi beder. Og det første, det er, at bøn, det er en relation. Og det vil jeg rigtig gerne. Jeg har sagt det nogle gange, men jeg vil rigtig gerne, og jeg tror, fordi Gud har nikket meget om jer, at det her med, man kan have hørt så meget i sit tidligere liv, om at, hvad man skal gøre, hvad man ikke skal gøre, hvordan man skal sige det, og hvad vil jeg, hvad bøn egentlig er. Men bøn, ganske enkelt, det er en relation. Det er fællesskab med far. En hver, som tror, han er kaldet til det, eller hun er kaldet til det her fællesskab med Gud. Gud han siger simpelthen til dig, kom. Og det tror jeg, det kan tage fat i det kald, han kalder dig til at komme ind til sig og være sammen med dig. Det står på mange måder. Jeg fandt bare et enkelt skriftsted, hvor det nævnes, og der står trofast af Gud, som kaldte jer til fællesskab. I er simpelthen kaldet til at være sammen med ham. Vi inviteres til at være sammen med ham. Og et kald, hvis det er et kald, det er en indkaldelse, det er en opfordring, det er en invitation, så du inviteres til at komme ind til Gud. Og så er fællesskab, det vil sige, det går ikke ved det, men det er jo noget med at være sammen, partnerskab, samtale, at bruge tid sammen. Og hvis du har gode venner, så er jeg sikker på, så vil du invitere dem til dit hjem, til der, hvor du bor, og så vil du lave den bedste mad, eller den bedste kaffe, og bage nogle gode kager, ligesom du lige skal have bagt gode kager til det. Det tror jeg, vi gør, hvis vi er gode venner. Og vi inviteres til Guds veldækkede bord. David, han kom David i salmernes bord, han siger, du dækker bord for mig for øjnene af mine fjender. Tænk så Gud, han siger, kom her og sæt dig så mig, så dækker vi bord foran alle de fjender, alle de ting, som kunne prøve at komme imod dig. Kom her til mig, så gør vi det, så sidder vi her sammen. Eller han siger også i salmer 36:9, de mætter sig ved overfloden i dit hus, du lader dem drikke af din herlige blik. Jeg ved ikke, om du lige har drukket, vi har i hvert fald lige drukket af Helligånden. Helligånden var her, det var herligt, og jeg oplevede bare sådan en bølge af Jesus bare bølger igennem mig, når vi sådan søger ham og i hans navn. Det er sjovt, han ikke er det samme. Det er sådan, det kommer sådan i bølger. Så tænker jeg bare, Jesus, mere, vi vil have flere bølger. Mere, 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 Jesus. Ikke også?
Og det er jo det, han siger til os. I skal bare bede om, så får I det. Og det beder vi om. Jeg vil have mere. Jeg er ikke færdig, fordi vi er færdige med lovsang. Jeg vil have mere af Jesus. Så det siger vi til ham også nu. Vi vil have mere. Vi vil mætte os. Der står ikke bare, at vi skal have sådan en lille punkt. Der står, at vi skal mætte os ved overfloden i hans hus. Vi vil have mere af Jesus. Han siger også i Jesajas 55. Hør dog på mig. Altså, der er lige nogle ting, vi lige må fat i også. Hør dog på mig, siger han. Så skal I spise godt og svælge i fede retter. Og det er altså ikke bare mad, vi snakker om. Jeg tror også, han vil sørge for os på den måde. Men det er det her fede retter for vores sjæl. Og det er der, hvor vi kommer ind i hans nærhed. Det er fede retter for sjælen, så vi får det godt og får hans kraft ind, og hans glæde, og hans fred, og alle de her gode ting, som vi gerne vil leve i. Så vi inviterer os til Guds bord. Vi inviterer til at sidde sammen med ham. Og bare det i sig selv at sidde, det er en lille position, er det ikke det? Det er ikke noget med at stå eller løbe eller halse efter. Vi kan komme, vi inviterer sig til at sidde ved bordet. Få øjnene af fingrene, ikke også? Og det er det, Benedikt skal ud. Han siger, kom. Kom ind og sidde sammen med øjnene. Og det er det første ben på bordet. Den første ting, jeg vil snakke om med bøn, det er netop det her med fællesskab. Som egentlig blev stjålet i Edens have, da Adam og Eva, vi godt kender. Han stjal det her fra os, Satan, at livet kunne leve tæt på Gud. Men vi skal bare huske på, at det er fuldt ud, ikke bare nogen, men fuldt ud genoprettet i Jesus. Jeg kan kende min far, jeg kan tale med ham, jeg kan tale med ham om alle ting i livet, jeg kan tale til ham, jeg kan tale med ham, og jeg kan kende ham. Tænk sig, at jeg kan få lov at kende Gud. Gud, som har skabt det hele, men som er så personligt, så jeg kan få lov at kende hans hjerte, hvis jeg vil. Ligesom han kender mig, han har planlagt mig, da han planlagde verden med sit store tegnbræt. Der står, han flettede mig sammen i sin mors liv. Det må vi ikke være kendende. Han som dannede min nyre, står der også. Jeg ved ikke engang, hvordan min nyre ser ud, men han ved det godt. Han har flettet dem sammen, står der. Han som kender hårene på min hoved. Jeg ved ikke, hvor mange der er med, ved han. Det kommer ikke, at de er ikke så lange, ved du alle. Men det er snart for mange, der er, ikke også? Altså selv her, der er faktisk små hår, så er det de her. Der er en del hår med dem. Han ved, hvor mange der er. Jeg deler mit hjerte med ham. Og jeg ved, at han ønsker så meget at dele sit hjerte med dig eller mig. Og Moses, der står der, at han kendte Guds veje. Altså kendte, hvad han ville. Og det vil sige, at han kendte hans hjerte. Han kendte hans tanker. Hvor mens Israel, de kendte til, hvad han kunne. Og det kan da godt være interessant, hvis jeg vil lære dig at kende sådan på det overfladiske. Og vide, hvad du kan, eller hvad dine evner er. Hvilken indflydelse du har, hvor vigtig du er. Men skal vi være venner, så er det ikke nok at vide noget om dig. Så må jeg kende dig. Kende til, hvad du gør, hvad der gør dig glad, og hvad der gør dig ked af det, og kende din følelse, din personlighed, og så også er parat til at ofre, til at give sådan, så jeg kan være med til at gøre dig glad, være med til, at du får det godt. Lad det virkelig betyde noget for dig. Og det er det, Gud han taler om. Jo. Det er den der kærlighed, der kommer ud af en relation, en nær relation. Og bøn, det er bare helt grundlæggende, det er netop en relation med vores forhængende. Der står om Enoch i det gamle testamente, i 1. Mosebog, og han er faktisk blevet så berømt, så han er kommet med i det nye testamente også. Det er der ikke alle, der er, men det er han. Så han er både i den gamle og i det nye. Ikke så meget, men nogle rigtig vigtige ting. Der står i 1. Mosebog 5:24, at han vandrede med Gud, og så var han der ikke mere, for Gud havde taget ham bort. Enoch står der også om, at han var det syvende slægtsled efter Adam. Han var faktisk ikke så, det var ikke så lang tid efter, at Adam han havde vandret her på jorden. Og han havde, der står som Enoch, han var 365 år gammel. De blev lidt ældre engang. Eller en del ældre faktisk. Da Gud han tog ham hjem til sig. Han blev bortrykket uden nogensinde at dø. Og et af de steder i Nye Testamentet, som jeg bare lige vil læse for, det er i Hebræerne 11:5. Der står, i tro, jeg understreger det her, i tro, så blev Enoch taget bort, for at han ikke skulle se døden. Og han var der ikke mere, for Gud havde taget ham bort. For det er bevidnet, at før han blev taget bort, så havde han behaget Gud. Han levede sammen med Gud. Han havde behaget Gud. Jeg hørte Bill Johnson, som vi lytter meget til, som kommer fra en kig i Redding i Californien, sige, at Enoch og Gud gik sammen, og pludselig var de kommet så langt væk fra Enochs hus, så de fortsatte til Guds hus. Det var sådan en sjov måde at sige det på, sig det. Fordi det er det her med at være så tæt på Gud, så vi vandrer sådan lidt imellem Guds hus og mit hus, og vi er bare sammen, ikke også? Det er det her fantastiske fællesskab. Gud tog ham ind hjem, han blev bortrykket. Og det kom som en følge af. Enoch, han valgte at følge Gud, at leve sammen med Gud, at søge ham og bare gøre det, han, der behagede ham. Og ser vi på Jesu liv, Jesus, som er vores mester, ham vi skal følge efter. Jo, og omtalt i Bibelen, der er han omtalt som den anden Adam. Så vil vi også hurtigt opdage, når vi ser på Jesus, og læser om ham, først og fremmest i de fire evangelier, som altid er rigtig godt at starte med, når man, især hvis man er ny i troen.
Matteus, Markus, Lukas, Johannes, lære Jesus at kende og se, hvordan han er. Der kunne du hurtigt opleve, at han havde en meget nær relation til sin far. Der var en meget stærk far-søn-relation. De var meget tæt knyttet til hinanden. De tilbragte tid sammen. Jesus han søgte ofte ud for sig selv og var sammen med sin far. Han elskede sin far. Og han bad altid, før han kunne se, inden han kom op på bjerget, kommer ned, og så pegede han de disciple ud, som skulle være apostel. Det vil sige, at han kan gøre og søge sin far og sammen med ham, fik visdom og vejledning, og så kom han ned til de andre igen fra bjerget, hvor han havde søgt far alene, og så sagde han, det er dig, og det er dig, og det er dig. Det vil sige, Guds vilje kom til at ske. Han bad altid, før han handlede. Og det vil sige, at han viser sig op den her måde, at det her med at leve tæt på Gud, men også at give sin vilje over til Gud, det er bare den der nære relation, det er en del af det. Bøn, det er pulsen til åndedrættet i et hvert liv med Gud. Og Jesus, han er det, man kan sige, det forbillede til efterfølgelse på den her måde også. Som den første søn af mange efterfølgere. Og det er et hvert menneske, som tager imod Jesus. Vi er jo efterfølgere af ham. Sønner og døtre. Han er bare den ældste. Han er storebror. Andet er ikke det. Han er vores storebror. Han er også alt muligt andet, men han er vores storebror. Fordi der står, han er den første. Det står blandt andet i Kolossenserne. Al skabnings førstefødte. Han er forud for alt, og alt består ved ham. Altså alt bliver ved med at være opretholdt ved ham. Så står der, han er begyndelsen, den førstefødte af de døde. Han var den første, der står op igen, ligesom vi kan stå op, når vi tager imod ham. For han i alle ting skulle være den første. Han er bare den første. Der står ikke, han er den sidste eller den eneste. Han er den første, og vi er det næste. Han var den første, kan man sige, i stor kulde over. Han levede sin fars vilje, og det var også derfor, han gik til korset. Fordi han havde faktisk ikke lyst til det, der var det i haven, i Getsemane have. Og han var jo altså trods alt en menneske, som mærkede smerten, ikke også? Men han sagde, selvom jeg ikke sådan rigtig har lyst til det med mine ord, altså, så far ikke min vilje, men din vilje ske. Og det var det, der blev oversendt til, at vi igen kan leve det her nære forhold til Gud. Man kan faktisk på langt hen ad vejen godt sige, at vi vendte tilbage til udgangspunktet. Back to the roots, eller hvad man skal sige. Og det er bøndens fundament, en levende relation. Det er ligesom basis, og så vil vi så nu se på nogle af de andre ting, som også er rigtig vigtige i det at have et bøndefelt, eller i det at bede. Jeg siger nummer to, men det er ikke, fordi der er nogen specielle rækkefølge ting, men det er bare nummer to ting, jeg vil nævne. Og det er, hvordan vi kommer til Gud. Hvordan kommer ud til vores far? Vi kan kun komme til ham i et eneste navn, han har givet os, og det er Jesus. Der er kun én vej til Gud. Jesus, man kan også sige, hvis man skal sige sådan lidt computeragtigt, så er han vores password. Vi tror på Jesus, og vores adgang til Gud, det går igennem ham. Han er adgangskoden. Der er ikke andre muligheder. Det er også det, Jesus har lært sine disciple, at de skulle bede i hans navn. Og vi er de næste disciple, så vi beder i hans navn. Det kan ikke være Børge og Hugo eller Muhammed eller Buddha eller noget andet, som noget som helst andet. Der er kun én vej til Gud, og det er igennem Jesus. Den eneste sande levende Gud, der har vi givet navnet over alle navne, og det er det, vi kommer til Gud i. Som en adgang til evigt liv, men også som en adgang til alle de løfter, som er i Bibelen. Jesus han er vores døråbner. Det står blandt andet i Filipperbrevet 2:9-11. Derfor har Gud højt ophøjet ham og skænket ham navnet over alle navne. Halleluja. Og det er det, vi har i vores hjerter, når vi kommer til ham. Lige meget hvad, så er han navnet over alle navne. Der står i Johannes 14:6. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Og videre står der, hvad I end beder om i mit navn, det vil jeg gøre, for at faderen må blive herliggjort i sønnen. Bed I om noget i mit navn, så vil jeg gøre det. Der er ikke sådan noget udladt her. Så vil jeg gøre det. Og i Johannes 16:23, Johannes har nemlig fået fat i det her. Det er faktisk flere steder, de her ting, jeg nævner, de kommer fra Johannes evangeliet. Den dag, altså i dag, efter Jesus er død, der skal I spørge mig om noget. Sandelig, sandelig, siger jeg, beder I faderen om noget i mit navn, så skal han give jer det. Indtil nu, altså ind, mens Jesus er bare, der har I ikke bedt om noget i mit navn, men bed, og I skal få, så jeres glæde kan blive fuldkommen. Jeg vil godt have fuldkommen glæde. Halleluja. Og det er bare en bøn. Jeg siger det bare som en bøn, ja. Vi kommer til dig i dag, far. I Jesu navn. Vi træder frem for Gud, for det kan vi nemlig gøre i Jesu navn. Og vi gør det med stor frimodighed, fordi det er givet til os. Vi er givet navnet Jesus. Navnet over alle navne. Navnet over enhver sygdom. Navnet over frygt, forkastelse. Alt, hvad vi måtte kunne komme til at mangle i det her liv. Jesu navn er større. Navnet over alt, som kommer imod os. Det er derfor, vi beder i Jesu navn. Det næste, vi lige vil kigge på, det er, at når vi beder, så må det have udgangspunkt. Det må have rodet i eller udspring af Bibelen. Vi kan ikke bede uden om Bibelen, fordi det er Guds vilje. Vi er nødt til at have fat i, hvad Gud siger om det, og så er det det, vi beder på. Beder ud fra. Der står i Johannes 15:7, hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det.
Så vi er nødt til at have fat i ordene, hans ord, for det, vi må have brug for i livet. Gennem Jesus og hans navn. Det skal være på linje med det, Bibelen siger. Og det er faktisk sådan, at jeg ved ikke, om man bare kan sige tre gange, men der står sådan her i 2. Korinther 13:1. Det er nu tredje gang, jeg kommer til jer. På to eller tre vidners udsagn skal enhver se afgøres. Så der er noget vigtigt her, vi må have fat i. Vi kan ikke bare snuppe en enkelt ting og så tage, og så sige, det er sandhed. Vi må have flere steder i Bibelen, som siger det samme. Og det er jo ikke, fordi vi ikke tager det meget bogstaveligt nogle tingene, men det må bare være en kontekst, et sammenhæng, som går længere end bare det enkelte skriftet. Men så kan vi godt tage det, hvis det er sådan en sammenhæng, som er i hele Bibelen. I Bibelens samlede budskab. Det er rigtig vigtigt. Der er mange, der er gået galt i byen igennem tiden, fordi de har taget et enkelt skriftet ud, og så begynder at bygge en religion eller en lære på det. Så kan man nemt rent og ende helt ud i skoven, ikke også? Så derfor er det vigtigt, at vi ligesom kender Bibelen, og kan sige, det her skriftet kan jeg godt tillade mig at sige, det er mit. Fordi det er ikke bare noget, der står et sted, det er noget, der står flere steder. Og i hvert fald tre, som der står på 2-3 linjers udsagn, så kan vi gøre krav på det og sige, det her, der står skrevet, ikke også? Og så står der jo allerbærest i Bibelen, at vi må ikke lægge til eller trække frem. Vi bærer fuldstændig på det, som Gud har sagt i sit ord. En fjerde ting, som jeg vil nævne, som er sådan et af benene på bordet, eller et grundelement i bønnens liv, det er enighed. Altså, jeg har været til bønnemøder, hvor vi har været to. Og der har været en enighed, hvor man bare kunne mærke, at det ryster simpelthen bare himlen i os. Fordi der er bare sådan en enighed, vi er samhørige. Jeg beder faktisk tit med Toppe, vores ven. Vi ringer tit til hinanden om mandag aften, der er han inde i kirke og beder, der ringer vi til hinanden og beder sammen. Og mig så, vi oplever faktisk tit de samme ting. Men også, at vi er meget enige, og vi kan bare mærke, hvordan det rører på i hjertet, når vi kan sige, Toppe, hvad er der lige, der brænder dit hjerte? Hvad er der lige, der udfordringer, vi står i? Og han ved, at jeg fuldt ud går ind for at sparke op om ham, og er enig med ham om, at det her, det beder vi Gud om at gribe ind. Og det kan han også mig. Så det her med enighed, det betyder rigtig meget. Samtidig så har jeg også oplevet bønnesamlinger, hvor der har været rigtig mange mennesker, hvor man bare tænkte, hold da op, de her bønner her, de når ikke engang i loftet, altså. Fordi der er ikke noget dårligt i det på den måde, men det er bare, hvis vi ikke er enige, så skyder vi af vores retning. Det føler ikke noget. Vi kan ikke skyde med spredehavn. Vi er nødt til at have en kanon, der rammer lige på os. Sådan, ja. Ja, det ved du nok. Ja, ikke noget af det pjat, det er med at skyde spredehavn. Nej, det er det. Det er jo sagtens ramme, jo. Et eller andet, men ikke ordentligt. Yes, men der står i sådan her i Matteus 18:19. Jeg siger også til jer, alt hvad to af jer her på jorden bliver enige om at bede om, det skal de få min himmelske far. Så er der noget, altså jeg har det faktisk også sådan, at hvis der er nogen ting, hvor sådan, det brænder lidt på, så tænker jeg, hvem ved jeg vil være enig med mig? Og så er det faktisk Chopper, en af dem, jeg, så det er godt at have en ven, som man kan sige, ved du hvad, Chopper, det her, det har vi lige brug for at stå sammen om. Det skal være min tro, den måske, fordi jeg ser omstændighederne, det gør han ikke. Så er vi lige enige om det, og så ved jeg Gud, han hører også min bønd, men der er nogle gange, som er bare brug for at være sammen med nogle andre til det her. Gud siger det også, hvad to af jer bliver vi er enige om at bede om, det skal de få. Vi kan være vidt forskellige mennesker, vores baggrund, kultur, nationalitet, trosopsvækst eller alt, og hvad vi er, men samlet i Jesu navn, så er vi brødre og søstre. Og så kan vi vælge at have vores fokus på Gud, og det er det, der giver enhed. Vi kan godt bede sammen her, så kan vi have vores fokus på en ting, men vi kan også vende os i det der. Vi står på det, der er det, vi er fælles om. Og så beder vi ud for det. Og så ved jeg, så ryster vi himlen. Så river vi himlen til os. Og det er en mulighed, når vi gør det i enhed. I Jesu navn og enhed. Og så kan vi flytte bjerg. Der står her i, det er så i Gamle Testamentet. Det er godt i Gamle Testamentet også. Det er spændende at læse, og det udbygger og forklarer nogle ting, som vi også tager ind i nye. Der var nogle mennesker, som besluttede sig for at bygge et tårn, der skulle nå til himlen. Det vil sige, at de ville selv prøve på at komme til himlen. Det var faktisk i Babel, når der står, så jeg, at det var i Irak, det er cirka 90 km syd for Bagdad. Så ved vi måske, hvis vi kender geografi, hvor det er, hvor vi er henne, sådan rent geografisk. Men i hvert fald det her Babelstårn, der står om det i 1. Mosebog 11. Hele jorden havde samme sprog og samme tungemål. Da de brød op mod øst, så støttede de på en dal i landet Sinai, hvor de stod sig ned. Og de sagde til hinanden, kom til at spørge teglsten og brænde dem over. De brugte tegl som sten og asfalt som mørtel. Og så sagde de, lad os bygge en by med et tårn, som når op til himlen, og skabe os et navn, for at vi ikke kan blive spredt over hele jorden. Herren stod ned for at se byen og tårnet, som menneskene byggede. Og så sagde Herren, se, de er et folk på samme sprog. Når de begynder at handle sådan, vil intet af det, de planlægger, være umuligt for dem. Det er da voldsomt også. De gider ikke engang ud med. Men han siger, fordi de bliver enige, så er der ikke noget, der skal være umuligt for dem. Og så var det så, han forvidet, men så var det, de kunne finde ud af at snakke sammen med det, ikke også? Men når nogen, som ikke engang tror på Gud, om den siger Gud, at hvad de bliver enige om, det er der ikke nogen, der kan forændre dem i.
De ville selv være deres egen lykkesmeder osv. Hvad så med os? Hvad så med det, vi bliver enige om? Guds børn. Hvor meget mere tror I, han ønsker at gøre det? Når han siger sådan om dem, som ikke engang vi har med på banen, men bestemt vil bygge sig vej til himlen. Jeg siger jer også, alt hvad to af jer her på jorden bliver enige om at bede om, det skal de få med himmelske far. Det er vores udgangspunkt. Alt og skal. Og det er bare to, gerne flere, men dig er din kone, dig er din kæreste, dig er din arbejdskammerat, dig er din skolekammerat, eller dig er mig i kirken. Vi bliver enige. Ligesom vi var enige om at bede for Rolfers knæ, eller for dig lige før også. Prøv at høre om den første menighed i Apostlenes Gerninger, der kan vi se om dem. Den første, og der er det, vi kommer efter. Og mens du hører det, så lad det være i dine tanker, vi er de næste, lige efterfølgende. Der står om dem, at de kom i enighed i templet hver dag, og så videre, så brød de brød derhjemme og så videre. Eller i Apostlenes Gerninger 4:32, hele skaren af troende var et i hjerte og i sind. Hjertet, det er ånden. Det er det, fordi vi er født på ny til den samme ånd. Men de valgte også at være et i sind. Det er jo et valg. Det kommer ikke af sig selv. Et i ånden, det er jo fordi vi er født på ny, når vi tager imod Jesus. Men et i sind, det er et valg at sige, vi vil det her sammen. Vi kender Bibelen, det er det, vi står på, og det er det, vi går efter. Ikke hvad, synes jeg, og hvad kunne godt være, hvad vi er. Vi tager det Guds ord, og så står vi på det sammen, og så holder vi det frem for Gud. Og det er et valg at gå i samme retning. Men der er netop mægtige løfter forbundet med det her, at det er enige. Og det her, det er en nøgle, jeg tror, der er rigtig vigtigt at falde, når man beder. Det er en grundsten i bønnen i livet ude. Så er det sidste, jeg vil komme ind på i dag. Det er at tro. Det står der blandt andet i Markus 11:22. Jesus sagde til dem, tro på Gud. Sandelig siger jeg, at den, der siger til dette bjerg, løfter op og styrker dig i hænden, og som ikke tvivler i sit hjerte, men tror det, han siger, vil ske, for ham sker det. Derfor siger jeg, alt hvad I beder og bønt falder om, det skal I tro, I har fået, og så får I det. Ha' Guds tro, eller ha' Guds slags tro, eller ha' tro til Gud. Altså, det er svært at bede Gud om noget, hvis man ikke engang rigtig tror på det. Og hvis man ikke tror på det, så er der noget at gøre ved det, det kommer I ind på om lidt. Guds slags tro, den tro, som Gud, han er bare tro, han er bare ophavet til tro. Den kommer af at studere sin Bibel, af at gå i kirke og høre Guds ord, ligesom nu. Af at blive undervist i Helligånden, fordi det løfter den også her, at Helligånden vil undervise os. Så læs din Bibel og sig, Helligånden, undervis mig. Sæt mig ind i det her. Giv mig Guds syn på det her. Vi kan kun komme til Gud i tro. Vi må tro ham, fordi han har lovet. Jeg ved godt, og det skal vi altid have med os, at Gud gør alt af noget. Alt, hvad du på nogen måde kan modtage fra ham, det ene og alene, fordi han bare elsker dig. Men samtidig står der, men uden tro i Hebræerne 11:6, at det er umuligt at behage ham. For den, som kommer til Gud, må tro, at han er til. Og så siger det, står der om, at han lønner dem, som søger ham. Så hvis vi nu kigger i Hebræerne 11 i det hele taget, jeg vil kalde det Hall of Fame for dem, som tror. Den her, de berømte samling af trosfolk. Prøv at læse Hebræerne 11, og så se de her trosfolk, som er nævnt. Du kunne godt stå som den næste. Hvis du er en, der tror på Jesus. Men prøv at læse på de her folk, hvordan de bare stod i tro. Det var ikke dem alle sammen, der fik lov at se det. Men de havde bare fået en vision fra Gud. De havde fået et ord fra Gud. Og de så det i det fjerne. De så det, som vi faktisk lever i en del af det i dag. Og så har de fast i det. Hall of Fame for de troende. Og så er det jo at sige, ja, men jeg kan ikke tro. Men så må vi bruge de redskaber, han har givet os, som styrker troen. For tro, det har du. Tror du på Jesus? Ja. Tror du ikke? Okay, så har du troet også. Så er der så ikke noget, jeg har ingen tro. Det har du altså. Det var du undskyld, men det har du. Alle mennesker, som tror på Jesus, de har tro. Og så, da du tog mod ham, som jeg har sagt før, så flyttede der en måde tro med ind. Så alle, der tror på ham, de har så den her tro. Og så kan vi også bede troens bøn. Og troen, den taler for det første. I ved godt, det hjertet er fyldt af. Det løber munden over. Så hvis du tror, så er det også det, der kommer ud, når jeg træder over til herinde. Så det er ikke alt. Så er det der kommer ud. Så siger du, i stedet for at sige, au, så siger du, tak Jesus, fordi du har taget min smerte. Det kan også ske lige prøve, Randi. Lige siger, der kommer ud. Nej, troen taler. Troen kommer lige, der høres. Og det, du siger, det er det, der kommer ud i dit hjerte. Det er det, du tør tro for. Og tro, det var også netop det, at det er det her mål, vi har fået. Så må vi også lære at modtage. Jamen, bare vente på, at det, som vi nu tror, og det, som vi taler, at det også, nogle gange kommer det med det samme, nogle gange så må vi vente på det, men det er stadig en realitet.
Og så må vi handle på det. Nogle gange så siger vi til jer, hvis vi har bedt for jer, så siger vi, prøv lige at gøre noget, du ikke kunne gøre for jer. Det er det her med at handle på det, vi lige har. Tror, vi har fået fra Gud, som vi ikke kan se nu måske, eller ikke kan mærke nu, men som vi tror på, at når han har sagt det, så er det en mulighed, så kan det ske. Troen, den er aktiv. Jakob, han siger i Jakob 5, Alexander, vil du begynde at spille? Jakob. Nå, det var ikke den Jakob. Det er ikke min nye bil, Jakob. Han ser så glad, han har fået ny bil. Så står Jakob 5:13. Lider nogen blandt jer ondt, så skal han bede. Er nogen glad, så skal han synge lovsang. Alle nu, ikke skal synge lovsang. Er nogen blandt jer syg, så skal han tilkalde menighedens ældste. Og de behøver ikke at gråt hår. Det er bare nogen, der tror på Gud på det, han har sagt, ikke også? Så vi tilkender menighedens ældste, og så skal de salve ham med olie, ham der er syg, og så skal de bede over ham. Og troens bøn, troen på, at det Gud har sagt, at han er også i stand til at holde fast, eller at gøre, vil frelse den syge. Og frelse betyder jo at gøre rask i kroppen og i sindet og i det hele taget hele vejen rundt, ikke også? Troens bøn vil frelse den syge, og Herren vil gøre ham rask. Og hvis han er blevet gået i synder, så vil han få tilgivelse for ham. Det er der også meget rart. Det var faktisk en af de ting, som Jesus sagde til dem, som kom til ham. Jeg tilgiver dine synder, og så bliver det rask. Bekend derfor jeres synder for hinanden, og bed for hinanden om, at de må blive helbredt. En retfærdig bøn formår meget stærk, som den er. Jeg ved ikke rigtig, men i min egen kraft, der er jeg ikke retfærdig. Men Gud siger til mig, at du er retfærdig. Jeg er retfærdig, fordi jeg har taget mod Jesus. Så jeg er retfærdig. Jeg kan bede troens bøn, fordi jeg har troen af. Jeg har Guds ord at stå på.